Hej YouTube! I dag vil jeg begynde på at lave sminkevideoer og sådan noget videoer ind. For det vil jeg rigtig gerne begynde at lave. Så jeg vil begynde, men jeg vil først lige sige, at jeg begynder på at lave sådan ugens bedste, for eksempel sådan en ting, hvor jeg synes er rigtig godt, som jeg så vil vise jer, som I skal prøve sådan nogle ting. Jeg starter nu, skal jeg lige tage den her på, som jeg lige tog af, fordi den er sådan der. Jeg starter med at tage den her mascara på. Det er fra Rimmel London. Jeg kan ikke lige læse, hvad det er. Der står på Max et eller andet. Jeg ikke kan udtale. Og børsten er sådan en stor børste. Skal jeg lige have mit kamera. Nej, undskyld, jeg sagde kamera, jeg mener spejl. Det er fordi, det er første gang, jeg laver sådan en sminkevideo, så ved jeg ikke det helt. Jeg ved godt, at lige nu der ser det rigtig dumt ud. Jeg skal lige hurtigt hente noget. Den her, det er en, som jeg også bruger til nejlak. Der er nejlak på, det ved jeg. Men den kan jeg godt finde her. Sådan. Så sætter jeg lige kameraet bagved, så jeg kan se jer. Sådan der. Jeg synes, det er lidt irriterende, at der sidder sådan en klump. Og så sådan en her læbestift. Jeg ved ikke, hvad den er fra. Hvor den er fra. I kan lige bare læse det, hvis I kan få lyset her. Ja, så tager jeg den på. Og det er min yndlings. Det står der også selv på låget. Sådan. Sådan. Og så kommer det til ugens bedste. Altså, jeg har i hvert fald fået sådan en automatisk eyeliner, står faktisk på den. Det gør der. Og den er rigtig god. Det er sådan en, jeg skal skrue. Det var den anden vej, tror jeg. Nej, det er den her vej. Den er bare skruet ret langt ned. Se. Og den er sort. Det kan jeg selv prøve at tegne på min hånd. Det jeg tegnede nu, det var blød. Og det er hårdt. Blød og hård.
Okay, jeg skal lige tage den eyeliner på. Sådan. I dag det blev det lidt svært, fordi jeg der lige havde været i bad, så min hos er det virkelig lidt fugtigt, fordi jeg lige har taget creme på og sådan noget. Så det blev ikke lige så pænt YouTube, men please like mine videoer og gør alt muligt ved dem. I må bare ikke hate dem. Det må I gerne, hvis I kan lide videoen. Men please, jeg elsker at lave videoer, så ja. Jeg skal nok lægge nogle ind, og jeg lægger også nogle ind lige om lidt. Altså senere. Please. Ja. Men tusind tak, fordi I gad at se mig i dag. I love you. You too. Hej.